You're so fast, bro. Vi ligger jo nummer et nu, og ja, stemningen har bare været fantastisk. Vi tror på hinanden, og alle er glade, og alle arbejder hårdt. Stort tillykke med sejren, og du fik lavet et mål. Kan du ikke prøve at beskrive situationen, hvor du ender med at have frit løb ned mod et topmål? Jo, tak. Jamen, de får et hjørnespark, så tager de keeperen med op, og så tror jeg, at vi clearer den, og ja, så prøver de at dribble, og så mister de den, og så har jeg nærmest frit mål foran mig, så sprinter jeg bare alt, hvad jeg kan og score. Og hvad for nogle dissinger kom du på banen med til den her kamp? Jamen, altså, da jeg kom ind, der skal vi jo prøve at... se om vi kan lukke kampen og så være god defensiv som vi har været i kampen og så se om vi kan fange dem på en god kontra, fordi vi vidste de vil satse der til sidst, ikke? Så det lykkedes jo, planen lykkedes. Og kan du prøve at beskrive for os både nu ned i omklædningsrummet, men også sådan generelt i hverdagen til træning, hvordan er stemningen i Randers FC truppen lige pt? Det er jo klart, stemningen er rigtig rigtig god. Vi ligger jo nummer et nu, og ja, stemningen har bare været fantastisk. Vi tror på hinanden, og alle er glade, og alle arbejder hårdt. Og det vi skal huske på, at det der er fedt, det er, at vi stadig er sultne, og vi hver gang vi møder ind, så prøver vi at gøre vores bedste og blive endnu bedre. Og det tror jeg også, det kan man se. Selvom jeg synes, der er mere at komme efter. Jeg synes faktisk, vi kan spille bedre, end vi gør nu. Men det er klart, det vigtigste er, at vi får de 3 point. Og så at vi kan spille bedre, det er kun et plus, og det håber vi på, at vi kan vise til næste kamp. Tak skal du have.